kan ikke lave creme brûlée til madklub. Du skal lige smage den her chutney. Den mangler et eller andet, ikke? Mm. Har du egentlig overvejet at gå på pension? Det er Gud, jeg ikke har. Det er jo aldersdiskrimination. De er jo nogle røvhuller. Bare fordi I er pensioneret. I behøver sgu da ikke gå og sende te i alt det der surdej og syltning, mand. Jeg er bare ikke spændende på den måde. Er der ikke nogen, der vil have dig? Jeg har det. Vi laver sgu da en madfestival. En madfestival? Ja. Gud, det er sgu da en fed idé. Så er der æbler. Tager du papkasserne? Du sidder ikke og ser porno, vel? Nej, det er da ved Gud, jeg ikke gør. Hej, skat! Mor, hvad laver du? Vi har fået gæster. Nej. Hvad laver I her? Hej, Berling. Hej. Jeg har lavet det her decoupage. Ja. Jeg kom for at spørge dig, om du kunne tænke dig at blive udstikker. Ja, selvfølgelig. Virkelig? Skål for os, kære venner. Skål for os. Altså, hvad er der galt? Jeg tror, jeg er forelsket. Ej, Nej, det er ikke sjovt. Nej, det er ikke sjovt. Jeg har slet ikke tid til at rende rundt og have det sådan her. Lille frøken, kunne jeg ikke få en lille en til?